Godmorgen folkens, og velkommen tilbage til en ny video her på The Danish Potato. Vi er lige, stået op her, det er lidt sent kan man sige, klokken er jo nærmest 12 her i det virkelige liv. Men vi har lige stået op i farmesemøde, og der er klokken faktisk 1:30, så det virker lidt absurd. Men i hvert fald, vi skal i gang med at farme her. I kan nok huske for nogle episoder siden, hvor at jeg lavede en episode om, jeg var ved at bygge en ny farm op. Og det er simpelthen det, vi skal i gang med igen her. Vi har farmen hernede, og jeg har egentlig solgt alle mine maskiner og siloer osv. Og så var jeg i gang med at høste den nye mark, jeg købte heroppe. Den ligger deroppe bagved. Så jeg tænker egentlig, at vi lige skifter op til... vi har John Deere'en her, kan I se. Og vi har den her S790i, jeg købte. Og vi skal egentlig bare have sat den i gang igen med at høste det her byg her. Så lad os lige prøve at se, om vi kan få fyret op under den. Som sagt, så købte jeg de her to marker. Jeg har købt, vi skal lige prøve at se. Jeg har faktisk købt de tre marker her. Nummer 6, 12 og 13. Det er de marker, jeg egentlig har købt. Og vi skal egentlig have bygget en kæmpe farm heroppe. Og jeg tror, det bliver ret fedt, når vi kommer i gang med det. Og ligesom får det kørt igennem. Det er jeg ret sikker på i hvert fald. Jeg sætter lige Hire Worker på den her. Så vi kan komme i gang med at lave noget andet. Vi har John Deere'en til at holde her. Den her 7310R. Og hernede, der har vi, i den her mark, der har vi simpelthen sået solsikker, kan jeg se. Og over i den her mark herover, lad mig lige se, der har vi sået, jeg tror det er oats, altså det er havre. Ja, lad os lige se, og herover det var også selvfølgelig byg, der var herover. Jeg tænker faktisk, at vi skal have spredt noget gylde ud på en af markerne her. Jeg har bare ikke rigtig nogen køer. Så det er sådan lidt... det er måske sådan lidt... Hvad kan man sige? Jeg ved ikke lige, hvad man kan sige. Jeg har jo ikke noget gylde rigtigt at sprede ud, hvis ikke jeg har nogen dyr. Så det giver jo lidt... Det er jo lidt mærkeligt, kan man sige. Så det skal jeg egentlig også have bygget heroppe. Der skal jeg bygge... selve min gård, og jeg skal også bygge min station og så videre til gylde. Det er det der planen i hvert fald. Jeg tænker egentlig, at jeg ved ikke helt, om jeg vil vente på, at det skal høstes, det her havre. Der går lige noget tid, før det gror op. Så det kan godt være, at jeg bare havrer det væk, så vi kan komme i gang med at så småt at bygge herude. Der skal bygges herude bagved, der skal jeg simpelthen bygge min gård. Og det kan godt være, at jeg bare går i gang med at så havre det her ned, så vi har lidt af marken tilbage. Og så kan vi simpelthen få bygget mit drømmehus herude på kanten. Jeg skal lige vise jer, hvordan det ser ud. Hvis vi lige går op her. Så skal det bygges herude. Selvfølgelig så har jeg, så vi har udsigten her inden for køkkenvinduet. Og der kan I se, der kører det hele der egentlig hernede. Og så har vi sådan en panoramaudsigt her. Jeg kan godt lide, når man kan... Det fede, at vi bor på landet, det er, at man har en udsigt. Hvis man bor inde i byen, så er det sådan lidt... Så kigger man lige ind i naboens vindue, og så er de ved at lave noget derinde. Altså, det er sgu lidt... Det er lidt mærkeligt. Så jeg tænker egentlig, at vi skal have gjort op på det. Jeg fyrer lige ind i 7310'eren her. Og så går jeg lige, kører lige ned i den anden ende, så vi er klar til at tage, når han kommer op igen. Så kan jeg køre mere op her, og så få tømt den af. Det er egentlig der, vi er, tænker jeg. Få lige noget lys på her. Der er lidt her i. Der er 17%, kan I se. Men så når han kommer herned igen og lige får vendt om, så fyrer jeg simpelthen med ham op af, således at jeg lige kan få tømt ham, mens jeg stadigvæk kører mine arbejder her. Jeg ved faktisk ikke, jeg er ret sikker på, men man skal nok købe... Det er Central Grain Station, Railroad. Vi har ikke et sted, hvor vi lige kan have dyrene. Det er jeg nødt til at købe, det har jeg simpelthen ikke. Det har jeg ikke adgang til endnu. Så det skal jeg simpelthen ud og købe noget nyt. Så det bliver ikke lige nu. Fører lige over i den her. Lad os lige se, hvad andet køb jeg. Er det ikke bare de tre, jeg har? Han når ikke til enden. Det tror jeg simpelthen ikke. Så hvad er vi skal stoppe ham, når han kommer hernede i bunden igen? Ja, du kan se, at han begynder at blinke nu. Så det kan godt være, at jeg tager lige resten her selv. Så kan jeg lige stoppe, når jeg kommer op af.
Det tænker jeg, det er det, vi gør. Åh, det drejer rimelig dårligt. Og der tog jeg lige lidt af solsikkerne. Åh, det var ikke meningen. Jeg tror faktisk, solsikkerne er klar til at blive høstet. Ja, de er klar til at blive høstet. Så det skal vi selvfølgelig i gang med bagefter. Det er sådan lidt specielt, der skal man nemlig bruge et andet skærebord, men det tror jeg nu nok, at vi kan finde ud af. Åh, 88 dollars, eller 88 euro i løn. Det er bare for en time. Hold da op. Han er rimelig dyr, hvis man kan sige det sådan. Det er han sgu. Sådan der, så kører jeg bare op af her, du kan se den er, eller I kan se den er på 95% nede i højre hjørne. Så når den lige kommer op her, så bakker jeg lige ud og får pipen kørt ud selvfølgelig. Og der er den lige om lidt. Så ja, sådan der. Så hvis jeg lige kunne finde ud af at smide den pipe ud der, så kunne det være rimelig fedt. Det kan jeg så ikke. Nu tror jeg bare på alt muligt. Der var den. Åh, nej, det var Heier. Ja, han kørte den ud for mig. Sådan der. On the dash. Så fører vi lige dernede igen, så vi lige kan få tømt ham, så han kan komme i gang med høst. Det bliver alligevel, jeg tror alligevel, det bliver til en del afkast her på den her mark her. Jeg ved ikke, hvor dyrt. Jeg har jo ikke nogen silo, så jeg er nødt til at sælge det direkte. Jeg ved ikke, hvor dyrt, eller hvor meget man egentlig får for bygget i den her tid, men ja, det kunne være fedt nok, hvis man fik en god pris, selvfølgelig. Jeg prøver lige at tømme mig her. Nej, 29 on the dash. Yes. Nice and easy. Det kan være meget sådan. Der er jo ligesom 14 tons i hvad den er, 97'er. Så der er en del i. Og det vil sige, at det tager heller ikke så mange ture, inden den egentlig er fyldt op, den her Joskin-vogn. Men lad os prøve at fyre den op under den igen her. Så vi kommer i gang med det. Sådan der. Og så kører jeg lige ned til enden her faktisk. Og så tager jeg ham lige op af, når han kommer op af her. Men jeg kører ikke helt ned til enden, jeg kører lige lidt længere op af. Og så når han drejer rundt dernede og kommer op af, så smider han pipen ud. Og så kan vi lige tømme ham på den anden vej her. Det tænker jeg. 24 on the dash. Sådan der. Så fyrer jeg lige ind bagved her. Således. Men jeg tror egentlig, at jeg også vil købe en nyt udstyr, for vi skal i gang med havet den her mark. Jeg vil sige, eller jeg ved ikke, om vi skal til havet, om vi bare sover direkte. Jeg tror bare, jeg sover direkte faktisk. Så er ingen grund til havet den. Jeg vil køre pløjefri, i hvert fald lige på den her mark. Og jeg tænker egentlig, at vi skal have fyret op i en ny trautor. Eller jeg ved ikke helt om. Nej, jeg tror måske lige at vente. Så får jeg lige gjort det færdigt. Jeg ved ikke helt, hvad det er for en, jeg vil have endnu. I kan lige, hvis I stadig ser med, så kan I selvfølgelig lige smide en kommentar ned i kommentarfeltet. Hvorfor en traktor, I synes, jeg skulle købe. Jeg er ret sikker på, at jeg måske køber en 8400R, eller en 8400R, eller 8400R, eller man lige kalder den John Deere, selvfølgelig. Det tror jeg, det bliver.
Så kommer vi igen og bum bum. Kører lige med ham hernede. Så tror jeg faktisk, at kom nu, mand. Jeg er ret sikker på, at den måske bliver fyldt helt op her. Jeg er ikke 100% sikker, men jeg er ret sikker på det. Sådan der. Det gør den så ikke. Jeg tager lige med hele vejen ned til bunden her. Jeg tror, jeg kan få den op på 90% eller sådan noget. Ej, jeg vil gerne have den op på 100%, inden jeg kører hen og... Inden jeg kører hen og simpelthen får den tømt. Det vil jeg gerne. Sådan der. Jeg tror egentlig, det er det for den her video her i dag. Jeg tror, jeg kommer til at lave en del videoer her i løbet af i dag, så jeg håber selvfølgelig, I er klar til at se med. Det er jo lørdag, så jeg ved ikke lige... det regner lidt udenfor. Nu skinner solen igen, så det er sådan lidt mærkeligt vejr. Så der er nok ikke, jeg har ikke så mange andre planer lige end at lave lidt for sjov her, og det er jo selvfølgelig... Jamen, jeg skal spille lidt frem, som jeg så... Jeg vil bare sige tak, fordi I så med. Og husk selvfølgelig at give et like til videoen og subscribe til kanalen, hvis I ikke allerede har gjort det. Det kunne være rigtig fedt. Oh. Jeg skal bare lige ude her, så lige have en thumbnail. Jeg tror faktisk, det er sådan der. Jeg tror, det der, det er thumbnail. Ja, tak fordi I så med. Hej hej.